Denne morgen er ingen undtagelse. Klokken er over 8, og Susanne er ikke klar. Jeg ved ikke, hvad jeg leder efter. Sådan en kile, sådan en skumkile, der er lagt, for at jeg kan få rettet ryggen op. Okay. Den plejer lidt under min pude. Susanne kom i tanke om, da hun endelig skulle rykkes over i stolen. Og hendes kile til ryggen mangler. Og det er noget, man altid kunne opdage aften før i værksat en eftersøgning, men det er jo altid let bare at sidde og nyde en kop kaffe, fordi det skal man jo have, inden man går. Ja, de har flyttet hjulen på den her. Okay. Ja, rulle. Jeg har det her. At Susanne ikke tjekker sin kørestol i god tid, er for mig et symptom på, at man ikke tager opgaven seriøst. Og er lidt for forventet med, at andre folk klarer opgaverne for sig. Nu har BS fået nok. Jeg hader egentlig, at jeg skal starte med at skælde ud om morgenen. Jeg vækker 6:15, og nu er vi næsten 7:15. Vi skal gå kl. 8. Det er bare ikke godt nok. For det første, så synes jeg, det er en hån mod andre mennesker, at man ikke passer tiden. Og jeg føler, det er en hån imod mig. Jeg ser mange teams, de går ned, fordi at lederne de bliver ved med at skubbe og skælde ud og råbe og skrige. Det hjælper ikke. Hvis ikke folk selv kan indse, at det er dem, der ikke er gode nok, så kan man ikke flytte dem på en lang bane. Ansvaret for, at vi når målet derude, det er egentlig ikke mit, det er jeres. Det er jeres ansvar, at I samarbejder. Og I virkelig knokler, og I yder maksimalt. Ellers så klarer vi den ikke. Nu har de muligheden for at vise mig, at jeg er bedre, end jeg egentlig ser dem. Og derfor siger jeg til dem, nu prøver vi lige i morgen, der møder vi bare lige en time tidligere. Og hvis ikke de kan finde ud af det, så møder vi bare en time tidligere igen. Så nu må I overbevise mig om, at det er mig, der har taget fejl. Jeg synes, det er helt fint, at vi får lidt straf, at vi skal stå lidt tidligere op i morgen, fordi vi er nødt til at få lidt spark i røven, fordi vi er blevet lidt slap. Let's go.